Hej, jeg hedder Nora Octavia, og jeg arbejder med metasundhed, EFT, NADA, healing og regression. Her er jeg for at præsentere mine workshops. Jeg laver workshops, hvor vi arbejder meget dybt. Jeg arbejder meget med, at man skal stå fast i sig selv. Vi får en masse input hver eneste dag. Vi får en masse udfordringer hver dag. Vi får dem fra chefen, fra kollegaerne, fra vores kærester eller ægtefæller, fra vores børn og vores forældre. Og hele tiden får vi en masse input, som vi skal forholde os til og tage stilling til. Og der laver jeg nogle workshops, som gør, at vi bedre kan blive i os selv, forholde os ud fra os selv og beslutte ud fra os selv, og det vi gerne vil, og det der er bedst for os selv. Min baggrund det er, at jeg har arbejdet med mennesker i rigtig mange år, blandt andet med flygtninge og indvandrere. Jeg har også prøvet at gå ned med stress, og ud af det der er kommet en bog, der hedder Når sjælen bryder ud. Og ud fra at jeg selv har prøvet at være helt nede og bide i gulvbrædderne, så har jeg opbygget mine workshops, så man bedre kan holde fast i sig selv. Du er meget velkommen til at gå ind på min hjemmeside. Du er også altid velkommen til at ringe til mig.